Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Fredag valgte en af de mest populære AGF-spillere igennem tiden at stoppe karrieren. Peter Gravlund nåede at spille 219 kampe i den hvide trøje, og i årets pokalkamp mod Aarhus Fremad scorede Gravlund sit mål nummer 100 for klubben. Assistenttræner Jesper Sørensen var overrasket, da han modtog meldingen om Gravlunds exit fredag formiddag. Jesper, i dag der valgte Peter Gravlund at stoppe sin karriere. Hvornår fik du det at vide? Det fik jeg at vide i dag ude på træningsbanen. Kom det som stor chok for dig, at han har valgt at stoppe karrieren i dag? Ja, det kom som en stor overraskelse, vil jeg sige, at da nyheden faldt. Jeg kan selvfølgelig godt se fra Peters synspunkt, at han nok har tænkt, at han var tættere på at stoppe inden at starte, men det var en stor overraskelse for mig, at Peter han fortalte i dag, at nu var det slut. Og nu er du meget tæt på holdet og sammen med dem hver eneste dag. Hvad betyder Peter for AGF-truppen? Peter betyder jo enormt meget for AGF. Ikke bare for truppen, men også for klubben. Han har jo gennem mange år leveret fantastiske og fabelagtige præstationer. Han har videt alt, hvad han overhovedet kunne til AGF og til fodbold i det hele taget. Han er en passioneret og lidenskabelig spiller, som gennem sit udtryk på banen, gennem sit udtryk i dagligdagen, altid giver, hvad han har, og altid er velforberedt, altid er meget professionel i sin tilgang til det at være fodboldspiller, og det må man jo bare sige, at det smitter i hverdagen, og det gør det også på de andre. Han har altid været et godt eksempel til efterfølgelse. Og nu siger du selv, at du selv fik det at vide i dag ude på træningsbanen. Hvordan reagerede de andre spillere i truppen? Jamen altså, det er overraskende, og det er jo altid med vemod, når der er en spiller, som vi holder af, og vi godt kan lide, der vælger at sige stop. Sådan vil det nok altid være, og det er overraskende for de fleste, at den her melding, den skulle komme nu.